Hey, hey. Hej, mand. Godt indenfor. Tak, tak. Det er sgu godt at se dig, mand. I lige måde. I lige måde. Jeg kunne sgu godt trænge til en støvsugning, hva'? Ja, det er sjovt, du siger det. Jeg har faktisk prøvet. Har det? Nå. Går det godt? Ja, det synes jeg. Det går i hvert fald bedre, end det gjorde for 2 måneder siden. Jeg har skaffet mig et job i børnehave. What? Seriøst? Fedt, mand. Tillykke. Ja, det er sgu meget nice. Selvom jeg bliver nødt til at lade børnene vinde, når vi spiller fodbold. Klart. Hvad med... Ja. Har du haft nogen trang her på det sidste? Eller? Nej, det har jeg ikke. Nej. Okay. Det er da godt. Jamen, hvordan går det med kæresten? Nå, men det går godt. Ja, vi er faktisk begyndt at kigge på hus. Ja. Eller, hun er. Ja, hun vil gerne bo i sådan et stort boligkompleks, tæt på skoler og sådan noget. Hvad så? Jeg synes bare, det lyder sgu da fucking fedt. Ja. Ja, jamen det er det også. Ja, altså, vi har faktisk fundet et hus, der ikke koster forfærdeligt meget. Ja. Hvad laver du? Ikke noget. Ikke noget. Nej. Okay. Jeg smutter lige på toilet. Henten, så giver du mig den der kasse nu. Og så løser vi det her sammen. Ellers så bliver det her sidste gang, vi ses. Det er vigtigt for mig, at du er ærlig nu.